Jamen, vi fanger egentlig bolden og spiller hurtige kombinationsspil, og så længe vi gør det og får den ud bredt, hvor de er samlet på midten, så har vi masser af plads til at slå nogle gode indlæg, og så er vi skarpe i felterne. Det bliver jo en sejr i dag, og 3 point, og det ender med at blive en lidt stor sejr for jer egentlig. Hvad kan I tage med fra kampen i dag alligevel? Jamen, som jeg sagde, så længe vi har hurtige kombinationsspil og spiller den bredt, når de er samlet på midten, så lykkes det, og det skal vi tage med videre. Vores boldomgang er god i dag, og det havde vi også, at vi skulle rette op på i forhold til de 2 forgangne kampe.